vil han også sige dem, herre Leo Mathisen, tak. Og deres kollegaer, tak for i aften. Og tak for den indsats, de har gjort for os. Så vil jeg lige have lov at spørge dem, hvorfor kommer de og spiller, og hvorfor har de lyst til at komme og spille for os? Ja, det er jo et spørgsmål, de der stiller mig, som er meget let at svare på. Fordi hernede, her møder vi en interesse og en forståelse af jazzmusikken, som man ikke møder i mange koncertsale. Og det er også altid en glæde at komme herned og spille for de unge mennesker. Ja, og jeg tror også nok, de selv har kunnet mærke, hvilken glæde og hvilken begejstring der er for deres musik, ikke sandt? Ja, vi kan ikke klage på bifald. Nej, vel? Og jeg må have lov at sige altså, at den måde, de spiller for os, det tror jeg er det, der kommer fra deres hjerte, ikke sandt? Det er deres store interesse, ikke? Og den improviserede form for musik, der bliver spillet her, det er trods alt det, der går både dem og ungdommen til hjerte i dag. Ja, man kan godt sige, at den musik, vi spiller hernede, den er mere det rigtige, end man mange gange tør at gøre i en koncertsal, ja. hvor publikummet er mere blandet, om jeg så må sige. Ja. Men vi er også dem uhyre taknemmelige, og vi vil være glade til, hvis de vil komme igen en anden. Det skal altid være sådan glæde at komme herned og spille for de unge. Tak.